Med det at lægge den på YouTube. Ja. Okay, her der er det Markus, der laver den der mad. Ja. Det er en ny mad. Den her gang der er der remoulade på, ligesom vi lovede fra sidste show. Efter jeg glæder mig til at flytte. Det er rigtig fint. Hvad er det, der ligger der? Ja. Nu skal vi ikke snakke om noget flytte noget, vel? Det er min med FCK-autografer. Det er en eller anden dims, jeg har fået. Okay. Jeg tror ikke, det her kommer til at smage godt, men det finder vi ud af. Jamen, Markus, du skal også have det nogle lidt andre steder, fordi ellers så sidder havgrynene jo ikke fast alle steder. Du må lige smøre det ud. Lige smøre det ud. Knæven. Badak. Filmer du også, Ja. Nå. Nå, kan jeg se jer. Nu kan vi i hvert fald bevise, hvad vi har på maderne. Kender I det fænomen, der hedder shreds? Nej. Inde på YouTube. En shred. Nej. Hvad er det? Ups. En shred er, når man for eksempel har et stykke musik på sin video, og så lægger noget andet musik nedenunder. I stedet for det musik, der er i forvejen. Der går meget på. Ja, så fordeler vi det lige lidt. Og se, ham der, han ryger, og han er rigtig dum. Ham der. Det er vores leder. Han er dum. Vi har sagt op, og vi har lavet vores eget, så det er vores tidligere leder. Og jo, dernede på maden. Ja. Det er det hele handler om. Nøj, hvor er den dog flot. Men det, der er vigtigt i køkkenet, det er jo også at rydde op efter sig. Det gør vi sgu bagefter. Oj, dejlig havregryn, hva'? Ja, det må vi finde ud af. Og så skal Markus prøve smagen. Hvordan? Nå jo, du har ikke smagt den endnu. Nej. Imens du har maden i munden, så skal du sige, hvordan den smager. Okay. Smager den godt? Man kan godt smage remouladen. Ret meget. Hvad så med den der Thousand Island? Kan man også smage. For jeg skal ikke tage mere rugbrød, for ellers har jeg til i morgen, så også skal madpakke og sådan. For jeg købe mere rugbrød. Ham der, han er dum. Vis det lige igen. Okay. Nå. Men jeg synes faktisk, den her mad, og ligesom sidste mad, den overraskede mig virkelig. Jeg tror, den ville smage godt. Og det gjorde den også. Det her mad smager utrolig godt. Jeg skulle virkelig til at prøve derhjemme. Og det er ikke bare noget, jeg siger. Jeg er allerede i gang med anden bud. Og du skal æde den hele, før vi stopper. Det ligner altså ikke, du tager det seriøst. Det ligner ikke, at den smager godt. Det er rigtigt. Så spis den. Du kan også selv prøve derhjemme. Du spis den hele. Spis den hele. Ej, Oscar. Vi har ikke mere tid. Kom, sluk. Ellers så går jeg.